I 2015 viste en undersøgelse fra Miljøministeriet, at 700.000 ton mad bliver smidt ud hvert år, som kunne være blevet spist. Det synes vi på Døgnrytmen er et ret højt tal, så derfor er vi taget ud for at kigge på det at skralde. Vi er så heldige, at vi har en rutineret skralder på redaktionen, som hedder Sofie, så vi er taget ud her i aften for at se, hvordan det fungerer, når man skralder. Vi har også William med fra vores redaktion. Hvad synes du om situationen lige nu? Jeg er lidt skeptisk omkring det hele. Lidt nervøs ved at stå herude i en baggård til Fakta. Det er bare alt det der med at rode i skraldespanden, og det lugter lidt, og det hele er bare lidt suspekt, vil jeg sige. Kan du ikke forklare sådan helt præcist, hvad betyder det at skralde? Jo, men altså, du går jo egentlig bare hen til en skraldespand om bag ved supermarkedet og åbner og tager deres aflagte madvarer ud. Altså, det er egentlig bare det. Men hvis man tager deres madvarer, det lyder jo næsten lidt som om, man stjæler. Altså, er der regler for det her med at skralde? Altså, man må selvfølgelig ikke gå hen og bryde ind i noget, der er låst på, eller hvis der er indhegning eller noget. Men altså, når det bare er sådan som her, står fremme, så er der ingen problemer i det. Altså, det værste, der kan ske, det er, at der kommer en vagt og siger, hey, vil du ikke være sød at gå? Og så siger man, jo, selvfølgelig. Men altså, hvad skal man have med, når man skal ud og skralde? Er der nogen remedier, man skal tage med, eller noget forberedelse, man skal gøre? Altså, jeg plejer egentlig bare at tage nogle plastikposer og en lygte, og eventuelt nogle opvaskehandsker. Og det er sådan set bare det. Så hvis man ikke kan nå, hvis man er lille som mig, så plejer jeg bare at tage nogle mælkekasser, jeg kan stå ovenpå. Natasha, du er ude for at skralde første gang i aften. Altså, hvad har fået dig til at komme herud nu? Det er faktisk mange ting, der har fået mig til at komme herud. Jeg har bare tænkt en masse over det, og jeg har haft nogle venner, som selv har skraldet en del, og jeg har været meget ude at rejse i udlandet, hvor det er lidt mere almindeligt at skralde. Det virker bare, som om man ser lidt mere ned på det i Danmark, men jeg tænkte, jeg egentlig ville prøve det af. Og selvfølgelig også noget økonomisk i det for mig selv. Det vil jeg ikke lyve. Og en masse kaffe. Sindssygt meget kaffe. Ja. Det er lækkert. Hvor gammelt er det? Lige se. 9. oktober. Nej! Er der godt? Der er chokolade. Nej, fuck, hvor lækkert. Der er chokolade. Jeg elsker chokolade. Prøv lige at overveje, hvor glad du bliver. Lækkert. De er fra den 20. oktober. Men jeg kan godt tage det takke med 10 dage gammel chokolade. Det tror jeg ikke, man dør af. Nå, men William, nu er vi jo færdige her. Altså, jeg er nødt til lige at høre, sådan, mens du stod med hovedet nede i skraldespanden. Mm. Hvordan var lugten? Det var fæl, synes jeg. Men jeg tænkte, så længe at maden er pakket ordentligt godt nok ind, så skulle det ikke være noget problem. Det var meget sjovt og meget ildelugtende på samme tid. Men jeg synes, det var en succes, og det kan man også se her på bordet. Men altså, vi har fundet en helvedes masse kaffe. Og der var faktisk meget med i skraldespanden nu. Og så har vi en masse marbu-chokolade, har vi også fået. Det er jeg. Det er min personlige favorit, må jeg indrømme. Grøntsager, tomater, radiser. Hvad er det? Hjerteslag? Det ved jeg ikke, hvad. Og lidt, ja, lidt forskelligt. Lidt frugt. En risifruti også. Den tror jeg også, vi bliver glade for.